2 hours later. Oh, Sonic. Hi YouTube, og velkommen til mit hjem. Fucking røvhuller. Det første vi kan starte med, det er badeværelset. En hver dreng skal selvfølgelig have en god, hvad fanden hedder de her? Det er en børst til at sætte sit hår med. Ja, er der seriøst ikke mere lys end det her? Jeg har ikke lige været i bad endnu, så... Hvis vi bevæger os indenfor i lejligheden, så ser du først min væg herover, hvor vi har alle mine fantastiske... Du må gerne filme herovre, Jacob. Tak skal du have. Det er alle mine fantastiske tegninger. Alle de her fantastiske tegninger er blevet sendt af 3 personer. Så har jeg mit spisebord, hvor jeg kan invitere mine venner over. Det kræver så bare, at jeg har nogle venner, som jeg kan invitere over. Du er ikke min ven, Jacob. Jeg betaler dem bare som kameramand. Jeg beklager. Herover der har vi mit lille sportshjørne. Hvem fanden har placeret mine Simpsons hjemmesko herovre? Der var bare nogen, der synes. Var det dig? Der er åbenbart nogen, der synes, jeg skal have dem her på, når jeg er ude på sport. Jeg er blandt andet ved at træne til at blive en ægte ninja. I don't know what the fuck I'm doing. Herovre der har vi min tidligere roommate, som stadig ikke kan stå noget af det danske siger, så jeg kan egentlig kalde ham en fed, slatten pikhud. Jeg kan kalde ham for et fedt svin, hvis jeg har lyst til det. Ravner! Yes. Do you want to fight me? Definitely. Ulækre tøj her. Så er vi nået frem til stuen, hvor vi har et fjernsyn først. Sjovt nok, det kan I se der. Og som den rigtige mand jeg er, så gør vi aldrig rent. Vi stopper bare alt vores vasketøj ind i samme sted. Og så har jeg også fået nogle nye lys. De her lys har kostet ca. 10.000 kroner hver. Faktisk så er det her imens. Det får alvor sådan noget. Og i den her lejlighed, der får man nogle virkelig fantastiske udsigter. Herover der har vi mit computer setup. Det mest creepy ved det her computer setup, det er, at den her dør her, den kan jeg ikke gå igennem. Det er faktisk min nabos udstue, der er derude. Grunden til, at der er en dør her, det er fordi, at der tidligere var et kontor her. Du skal filme mig nogle gange, Jacob. Jeg skal lige filme, at jeg går ind i det næste rum, selvom hele det her sted kun er et rum. Hvis vi bevæger os herover, så har jeg min flotte plakat af IQ Miller. Jeg er kæmpe fan af IQ. IQ, I love you so much. Please be my boyfriend. Jeg har en hængs heroppe, en hems hedder det. Som I kan se, så er der ikke vanvittigt meget plads at stå på heroppe. Men det her, det er alle mine ting. Og så det her herover, det er Ragnar Jakobs lår. Han fatter stadigvæk ikke, hvad jeg siger, så det bliver meget. Du kan bare stoppe med at filme Jakob. I was gonna hope you're gonna jump down. Oh, nice! Ah! Ooh! IQ! We meet again, my friend. Till next time. Så bevæger vi os ind i det sidste rum, som er mit lækre køkken. Jakob, har du ikke gjort rent endnu? Jeg bad dig om at gøre rent for helvede. Hvad fanden er det, jeg betaler dig for? Åh, shit! My balls! Ja, alle sammen, det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk endelig at tjekke beskrivelsen ud, og husk at trykke knappen ned ved subscribe-knappen, hvor der er en klok for at få flere opdateringer, når jeg får en video ud. Vil du gerne sige farvel, Ragnar? Oh, that's not very nice. Oh, I'm so sorry, miss. You're right. What the fuck are you doing? Hvad fanden?